Magnus Madsen skal sparke. De straffespark, han har haft i den her sæson, dem har han sparket ind. To styks. Det kan blive til alle gode gange tre over for Pris Larsen. Magnus Madsen sparker den ind. Stensikkert. 1-0. Silkeborg. Division. Alle tre kampe sammenlagt har givet et straffespark. Nu er det fire straffespark i fire kampe. Han er glad for at pege på pletten, Peter Munk Larsen. Nu gjorde han det igen. Det er heller ikke første gang. Det er godt gennemspil, det der. Carstensen kommer til baglinjen. Flat ind. Afvist af Solar. Ritter Rabai dummer sig. Carstensen tilbage til Madsen, og så kan han sparke den ind. Nej! Den tager overlængeren ind. Og så kan det godt være, at de kalder ham alle mulige skældsord her. Det her, det vil de fødder ned på Madsen, og det er altså med fuld kraft. Nikolaj Wallis fik lige 7 minutter imod Viborg, nederlaget til dem. Så ud til, at han er klar til at spille mere. Nu skader de første mange runder her, hvor Madsen han kommer igen. Hvor sparker den ind? 3-0, og hat-trick af Magnus Madsen. Hold Magnus Madsen. Der er ingen større end ham, PT. Det er altså også godt sat op, Emil Holten. Det er virkelig godt sat op. Og nu er altså scoret lige så mange mål, som han har spillet i kampe, når vi lægger alt sammen.